Jamen for det første, så må jeg sige, så var den tekniske løsning, som Robotools de kom med, det var den mest optimale. Selvfølgelig var mange af leverandørerne inde på at have nogle af de samme løsninger. Men der var nogle nuancer i de forskelle. Og så skal vi også sige, at det var en fornuftig pris, vi fik tingene på. Og det her, det hænger jo sammen, ikke? Altså man vil gerne have en høj kvalitet, en god løsning, men også til den rigtige pris. Og det mener jeg, det har vi fået. God kommunikation med Robotool, og de var meget lyttende og så ind i, hvilken opgave vi skulle have løst. Det har været vigtigt for os at se på, hvad Robotool kunne tilbyde af forståelse ind i pakkeriet. Den hverdag, vi har, som er så vigtig, fungerer, den har Robotool haft kendskab til fra dag 1, fordi de er så velbevandrede i fødevareindustrien. Driftssikkerhed er jo alt, ikke? Altså hvis vi ved jo godt, hvordan det er som kunde, hvis vi ikke kan få vores varer, jamen så ude i supermarkedet, så køber vi bare noget andet. Og derfor er det jo sindssygt vigtigt for os at være på hylderne, når folk de vil have ketchup og sennep, når nu det gode vejr kommer, og så skal vi også bare kunne levere. Så derfor er leveringssikkerhed, driftssikkerhed, det er alt om at gøre. Hvis ikke vores robotter kører, så skal vi jo stå og pakke dem manuelt, og det har vi ikke folk til. Så det betyder alt. Så har man lavet en prototype, hvor man ligesom har testkørt alle vores produkter på, og fået den kørt ind, og så taget dem en for en, således at vi ikke har haft nogen nævneværdige stop i produktionen. Vi valgte faktisk at gøre det på den måde, at vi installerede det i produktionstiden. Vi tog så en linje ud af gangen, stillede robotten op. Dagen efter kørte vi 50% produktion, og dagen efter igen 100% produktion. Og det gjorde vi ved alle 6 robotceller. Jamen altså i kroner og øre, der snakker vi jo i besparelser på 7 cifre om året, ikke også? Men det betyder jo også, at vi er mere fleksible, og vi er mindre sårbare. Det her anlæg, det har givet os en stigning på minimum 5% effektivitetsforbedring her i pakkeriet. Og det skal vi selvfølgelig udnytte til at levere nogle billigere produkter, og dermed også kunne levere nogle flere.